Det er Gaming og vi spiller ind på EverPP, og det er... vi spiller survival game derinde. Eller er det Hunger Game eller survival game? Det hedder survival game inden på den her server. Wow, I can run! Ej, hvorfor har jeg en... Sådan. Nu er det en meget feminin dragt. TNT is a TNT. Det er ikke TNT, det er ikke TNT. TNT er ikke godt, jeg har fundet ud af det. Hvad kan man egentlig bruge emeralder til? At... Survival game. Sådan du kan... Emeralden lidt. Jeg er en bue. Og æbler. En kiste. Læg. Den der. Hvad? Den bue. Her, når du den der 2 stykker. Spiser du småkasse i virkeligheden? Det minder mig om, det er faktisk ikke så lang tid siden, jeg spiste cookies. Men det var ikke i dag. Cookies. Det der, det giver mig altid sådan til at tanke om, at nu begynder det. Wow, der er virkelig ingen, der kigger over det. Når vi mødes, så har jeg nogle jakker til dig. Jeg har en masse. Det behøver sgu ikke. Altså, så kan man ikke engang komme ned herfra. Ej, jeg synes, det er spist æble, så kan jeg den ikke spise. Wow, der går nok mange kister i et hus. Altså EverPP, der behøver sikkert være så mange. Jeg kommer aldrig ud af det her hus. Okay. Jeg dør om lidt. Hun dør om lidt. Altså, det er altså ikke en positiv ting, vel? Jeg fandt en kiste, og hvis der er nogen, der tager den, så ved jeg, at der er nogen, der er tæt på. Åben. Jeg har fundet et kompas. Og en bøf. Okay, du er ikke særlig godt armor. Så du så kigger på mig. Jeg står i sidste foran dig. Lad du være med at udspionere mig. Jeg står i græsset lige nu. Men du er ikke levende. Lad mig starte nu. Nej, jeg er klar. Jeg er jo bare en lille tøs. Jeg skyder en enderpøl væk. Så er det så muligt. Enderpøllen. Jeg enderpøller mig væk. Ej, det hjælper ikke. Hvorfor? Ej, det er fordi jeg er giftposen. Jeg troede lige, det var en, der havde fanget mig. Han har fundet mig. Jeg er færdig. De har iron armor. Han skød mig. Jeg var færdig. Jeg kan se, hvad han har på. Hej, og vi skal til at spille næste game. Vi dør den sidste game. Mand. Gå ind i China-templet. China. Det er den, der kun er en person inde i, fordi det ved man bare. For når der kun er en person i, det betyder, at du er der i. Er jeg inde i den rigtige? Nå. John Eske. Nej, var det ikke Hunger Games? Ej, så ser jeg fast endnu. Ej, så er det langt. Fuck, jeg er langsom. Og det er meget godt, ikke? Okay, det der var ikke særlig godt, tror jeg. Ej, det der var lidt irriterende at give viver for. Nu har bukser på. Hvem er det nu, der har bukser på? Jeg kan se en. Skal jeg dræbe dem? Hvis det er mig, så går jeg amok. Det er ikke dig, det er en eller anden Lukas. Så er det mig. Jeg skifter, fordi ellers kan de se mig. Han skifter først. Så kan du ikke se ham. Lad nu være med at hack.
Du kan jo ikke se, om han skifter. Jeg tager også lige øjeblik i helbred, fordi jeg har ikke kommet meget. Jeg tager lige et øjeblik guldæble. Og det her er mit drømmehus. En hat. Iron sko. Iron maverystning. Nej, så er det allerede deathmatch. Lille jul. Jeg vil ikke. I kan ikke tvinge mig til at bruge vold. Er det kun os to? Det tror jeg. Nej, vent lige. Vent. Er du klar? Wow. Jeg var ikke klar. Det sagde en anden. Er du så ikke klar? Hey, der er en anden derinde, der her fri et eller andet. Fri. Der. Jeg er bange. Bedste, gør noget. Kan det være, hun er omgået? Kan det være det, eller det er bare... Nej. Hvorfor gik jeg så væk fra trapperne? Væk. Var hun der? Hvor fanden er hun henne? Et sted. Frysmars, kom og kæmp. Nej, det er... Det der... Nej, så skriver jeg med... Men... Jeg har fået det på tasterne nogle gange. Jeg hedder ikke DK, Lukas. Men okay. Måske... Du er sikkert en anden besked. Skal vi så gå rundt og loote stedet? Ej. Nej. Det er ham igen. Hej. Flot armbånd. Flot slips. Tror jeg nok, det er. Er det ikke et slips? Er det et slips her? Okay, vi joiner. Vent lige. Jeg spørger ham om noget, så skal du stå der. Nej. Jo. Jeg optager. Hej. Er du med i videoen? Nej, det er du ikke. Jeg vil med kigge på mig med dine øjne. Okay, måske må du være lidt med i videoen. Kig mig dybt i øjnene. Du kan ikke. Jeg har ikke dit Skype. Jamen, nu kigger du væk. Han vender ryggen til mig. Jeg vender ryggen til ham. Jeg levede den her. Hvad kan man med en moral? Så tager du sgu alle mine kister. Jeg plejer altid at gå på bjerget. Ja, det plejer vi jo at gøre. Hende der, hun prøver. Løb. Hvorfor? Hvorhen? Jeg kunne ikke finde vej. Jeg prøver bare at finde efter bjerget. Finde et bjerg. Er du bag ved mig? Jeg troede lige, det var en anden, der ville dræbe mig. Nej, don't kill me! Hun vil dræbe mig. Jeg løber op mod bjerget. Vi drager ud mod livet dry. Vi har et enkelt mål. Vi fanger Pokémoner. Okay, der rører jeg lige ud. Pokémon, det fanger vi. Og resten af sangen Pokémon. Jeg tror, jeg blander nogle af de introene sammen. Okay, det lægger for mig, fordi jeg kan slet ikke åbne nogle kister. Det sagde du også i går. Hvorfor jeg mister altid et hunger? Jeg synes, jeg er altid så forsigtigt. Nu kommer min care packet. Jeg synes ikke, der er sådan noget vildt godt i care packet. Nu kommer den. Ej, nu kommer den. Der kom.